Hej og velkommen til episode 2 af Boligsnæren. I dag der skal vi hjem og besøge YouTuberen, Instagrammeren og bloggeren Charlotte Caroline, som for 2 år siden gik selvstændig og nu i dag er fuldstændig sin egen chef. Hun bor på Frederiksberg sammen med sin kæreste, så jeg synes egentlig bare, at I skal følge med. Lille hjem. Ja, det her du bor. Ja, altså vi er på ingen måde sådan færdige nu, så jeg tænker også, at jeg lige vil fortælle lidt om nogle ting, vi kommer til at ændre. Ja, ja. Og når man sådan kigger lidt rundt, så kan man godt se, at der er noget, der skal males, men jeg tænker, vi hopper ind i stuen først måske. Ja. Så du lige kan få et lille kig. Ja. Jamen, vi har faktisk lige fået malet den her væg, men jeg tænkte bare, at det var så simpelt, og der manglede ligesom lidt, men der sker noget her over hjørnet. Ja. Vi skal have fundet en stor kruk, så det ligesom passer lidt ind. Så kan man sige, så mangler vi lidt noget lys, men det kommer, ikke? Jo, det kommer. Hvad har du tænkt, hvilken lampe, eller sådan, hvordan det skal se ud? Nej, jeg kan faktisk ikke finde ud af det. Jeg overvejer selv, om vi skal have nogle lamper i hjørnet, i stedet for sådan midt i det hele. Fordi jeg som sagt godt bare kan lide, det er sådan meget simpelt. Ja. Og så ved jeg sgu heller ikke, om den her, den skal væk. Den har fulgt mig, jeg ved ikke, hvor mange år, men det er bare sådan en... Den er smart lige at stille ud. Ja, ja. Og hvad er det her hoved for det hoved? Jamen, faktisk, jeg har rejst en del på Bali, og jeg synes, det er hyggeligt at have ting med hjem, som sådan minder fra, at man er ude at rejse, men ikke sådan nogle souvenirs, der bare står ligegyldigt. Nej. Og så er der sådan nogle forskellige områder i Bali, hvor nogen, der laver meget træ og møbler, nogle laver smykker, og så er der sådan et område, hvor de laver de her buffalo-hoveder, hvor de sidder og laver det i hånden, og det tager sådan en uge at lave et hoved. Og så spurgte jeg dem, nå, hvad betyder den her gud så? Og det er sådan en eller anden god gud for i jord, vand, I don't know. Ja. Men jeg synes, det er flot. Der er mange, der synes, det er grimt, men det er et minde. Ja. Og så har du den her for en sofa. Ja, altså man kan sige, at farven er ikke super praktisk. Men man sidder fucking nice i den. Yeah. Og faktisk var det, jeg har 2 veninder, der også har den. Og så da jeg så den hjemme med dem, og sad inde, så var jeg sådan, okay, hvem bliver nødt til også at skal have? Og når jeg var fra IKEA, og det jeg godt kan lide, det er, at man kan sådan lyne de her betræk af, og så kan man skifte farve, fordi den kommer i flere farver. Og det, der bare er så dumt med det der tv, det er faktisk et tip, hvis man ikke har et kæmpe tv. Mm-hmm. Så havde jeg købt sådan et stafeli, du ved, man maler på, hvor man kan sætte billeder op, og så kan man stå og male. Yeah. Og det var fordi, at vi havde mindre tv før, så jeg købte det, det var super fint. Der stod det herinde. Og så fik vi det der, som var alt for stort, men jeg synes jo, det andet var pænere, ikke? Mm. Så hvis man gerne vil gøre det kreativt, så vil jeg klart købe sådan et sted, fordi altså sæt tv'et der på, fordi det bliver sådan udsmykning selv. Yeah. Det er da jo her grimt. Altså sådan, der er det, hvor mange tommer er det? Jamen, det ved jeg ikke. Det er kæmpestort, min kæreste er herreglad. og det er perfekt, når man skal se film. Yeah. Men det er sgu ikke super pænt. Sådan, der mangler lige et eller andet kreativt omkring det, ikke? Det hænger bare meget der. Det kommer. Det kommer. Ja. Yeah. Det kommer. Så kommer vi jo ikke til et rum, der sådan på ingen måde er færdigt, men jeg kan huske, du sagde på et tidspunkt, at du synes, det var mega nice. Ja. Men faktisk så havde vi jo tænkt, at vi skulle ned, det blev et projekt, der aldrig skete. Mm. Så eftersom jeg har hjemmekontor og sidder hjemme og arbejder, så havde jeg egentlig brug for noget, hvor jeg sådan kunne skrive på. Ja. Og det er jo herregrimt, når det hænger der. Ja. Ikke særlig fedt. Så det vi har planlagt, det er, at vi ligesom se der, hvor væggen den skiller. Mm. Vi kommer også til, når vi ser soveværelset, så kan man se, hvad det er, jeg mener, men vi får sådan et helt hvidt velurgardin, vi så kan trække fra eller for. Og så hænger vi sådan nogle helt små, eller sætter sådan nogle små skrivebord op, så det bliver her, jeg sidder og arbejder. Mm. I stedet for også ved spisebordet, hvor sådan jeg sidder og ruder. Ja. Så om dagen kan jeg ligesom have arbejdsplads, hvor det gør kaos, og når man så om aftenen føler, at nu skal der ryddes op, så ruder jeg bare for. Ja. Så er det vipset. Ja. Så er der ikke noget kæreste mere, fordi det var altid inden ens kæreste kom hjem, så sådan, så skal man lige få styr på det hele, ikke? Mm. Og så tænker jeg også, det ved du også, det er ret nice, det med, når man skal optage video, at der er en simpel baggrund. Ja. Så afhængig af, hvor lyset er her, kommer til soveværelset. Så kommer lyset ind den her vej, så det er jo her. Så det bliver mega nice, at det kommer, men det tager 100 år for at lade sådan lidt. Ja. Så det er den.
indtil da, så har vi rudehjørnet. Ja. Den grimme væg, det har man jo alle sammen. Så det er jo mit lille hjemmekontor, som vi på en måde også kan få gjort til en stue, uden at det som ruder. Jeg synes, det er vildt fedt, det hjørne her. Tak. Men det her, hvad er det overhovedet? Det ligner sådan noget, er det sådan, jamen, du ved, sådan en strandbue? Ja, ikke? Jeg synes, det er sådan et sommerhus-agtigt. Ja, ja, præcis. Og jeg fandt den faktisk også i IKEA. Jeg tror, jeg så den både ved en, der hedder Stone Muse, og Mathilde Djaf, som havde den. Jeg tror i hvert fald det der. Og så jeg, at de havde den ude i IKEA. Og så da jeg havde købt den, så var virkelig også mange, der sådan, brugte den fra. Og så var den udsolgt, og ikke på grund af mig. Men i hvert fald så røg den rimelig hurtigt. Så det er lidt sådan et hyggehjørn, og med lidt sådan sand, og det forskellige igen, også et minde, det fra Thailand. Så der er lidt hyggeligt der. Og det er også det, jeg prøver at kombinere det her med, det her meget sådan, du siger klinisk, det mener jeg ikke, men det er meget clean og simpelt. Ja, så meget synes jeg, man skal mixe det med noget, der giver lidt varme, ikke? Ja. Det kan jeg også godt lide. Ja, det synes jeg er ret nice. Og jeg tror, at et af mine yndlingsting i lejligheden, det må være manden der. Ja, det kan jeg også huske. Havde du hørt det billede, da du boede på Bredegade? Jo. Jeg har haft det i 100 år. Jeg købte en gang herovre, inden jeg skulle flytte hjem til Aalborg igen. Mm. Og vi var på vej i flyttebilen, hvor jeg lige hurtigt skulle i Frederiksberg Center og hente noget. Og så var jeg bare sådan, der hænger en mand, jeg skal med hjem. Og jeg var sådan, what? Altså et billede. Og så, Det er også ret fedt. Jeg synes bare virkelig, det giver meget til rummet. Så jeg vil gerne have flere sådan kæmpe store billeder. Så det synes jeg også, det er mega synd, at den her stol, den ikke kommer til sin ret. Altså den står bare der klemt op i hjørnet, ikke? Du sidder fucking godt ind. Det var. Ja, det er hyggeligt at sidde og læse. Ja, ej, det er rigtigt, man sidder virkelig sådan behageligt. Ja, god ryst til det. Så en dag, når vi har råd til at købe et stort lejlighed, så skal den stå og få lov til at bare stå kom. Ja. Midt i rummet. Lige præcis, den er så fin. Og så den der stol, det er totalt random. Det her skal jo slet ikke, altså hvad laver den? Den står bare der, ikke også? Det er jo ikke meningen. Men jeg, hvor fanden var det, jeg så? Jeg har en veninde, der har den her, det er en eller anden designerstol. Ja. Du kan godt se, den her totalt slidt, ikke? Ja, det, jeg synes også, det er ret fedt, den er sådan lidt rustig i det. Ja, men hendes, det var så sådan helt ny, og det er mega dyre. Og så ser jeg ude fra vinduet, vi havde sådan en store skrald, og så er jeg sådan, hvad fanden? Det ligner sgu da den stol, der var sat til store skrald, så jeg løb ned og hentede den, og lagde nok på min Insta sådan, er der nogen, der ved, hvad det er for en stol? Så er det en mega fancy design, hvor man kan købe den sådan brugt til sådan noget 1000 kroner, ikke? Yeah. Så den skal lige pusses op. Så lige nu, der står den bare der. Og dem her, det er sgu også lidt et sjovt projekt. Den kan ikke lukkes. Nej. Men ser det der ud, ikke? Se, den går dertil. Ej, hvor underligt. Ja, jeg fik jo vide, det var charmerende, at de har franske døre i, så dem har vi lavet sidde. Så det er vores stue, det bliver rigtig godt, når den er færdig. Jeg tænker, vi lige kan gå ind i soveværelset gangen. Det er da også bare helt fint. Men det var det, jeg mente med gardinet. Ja. Så tænker jeg egentlig at lave noget eller det samme inde i stuen, men i en anden farve. Måske bare sådan en lille creme. Hvad har du? Er det tøj? Er du klar? Ja, jeg er klar. Hold da op. Det her det er min afdeling. Nå, det er din afdeling. Alt det hårde, det ser du, ikke? Ja. Fuld kaos. Inden vi fik det her gardin, ikke også? Frygteligt. Det var frygteligt at være her, for det ruder jo bare. Men jeg synes, at det er en god idé at gøre det her, fordi så kommer det der lidt yndige ud. Og lige præcis. Nej, hvor har I pænt? Så det er faktisk, var vi ude i noget med, okay, skal vi have et skab, skal vi dele rum op i to, og lave sådan en walk-in og seng bagved. Så er det faktisk sættet over sådan, hvad med, vi har en gardin op. Det er så nice. Ja. Jeg kan også godt genkende det her fra din Insta. Ja, ikke? Det ser sådan clean ud. Ja. Det er simpelt. Og så er det jo faktisk tit herinde, og det er faktisk også den næste video, jeg skal til at skyde. Det er jo bare, hvor jeg bruger det her som baggrund. Mm. Kameraet herude, og så, altså det er en skide god idé. Ja. Også hvis man... Nå ja, jeg har også set en video, hvor du sådan der sommerfavoritter, eller ja, så hænger du op på din... Ja, ja. Det er jo pisse genialt. Så det er faktisk bare... Det er soveværelset. Det er soveværelset. Igen, så skal man ikke kigge for meget rundt, så kan man godt se, at hovedskulder lige males. Men Men det er også charmerende, at det bare er sådan en gammel Frederiksberg-lejlighed. Ja, yeah, lige præcis. Og jeg kan godt lide at skulve, det er som om, der kommer sådan noget lysende. Ja, yeah, vi har faktisk fået dem lysnet lidt. Ja, lysnet. Og det der så var, det var, vi fik at vide, man skulle behandle dem på en bestemt måde. Mm. De er blevet luet, eller sådan noget, hvad fanden man kalder det. Yeah. De er blevet lidt lysere, det er super godt. Og så er han sådan, nu skal I huske at vaske med noget bestemt sæbe, og skal I holde dem rene. Mm.
der skete noget. Så nu kan vi ikke holde dem rene. Nu er de bare sådan her. Ja. Men ved du hvad? Det er sådan, det ser ud, og det må bare være sådan lidt beskidt. Det har vel også sin charme. Ja. Ja. Men vi har været genhuset, fordi vores toilet skulle laves. Nå, ja, jeg kan godt huske, at var det ikke derfor, der var flyttekasser og sådan noget? Jo, det er præcis. Så det tænker vi lige kan tage et nærmere kig på. Ja. Meget simpelt. Der er lige gang i den. Det har vi slet ikke rigtig fået gjort så meget ved, fordi jeg tænker, man kunne sagtens hænge billeder op og små hylder, men lige nu er det bare, hvad det er. Ja. Og vi bruger jo til leje her. Mm. Vi ejer den ikke, så det er også sådan en balance med, hvor mange penge vil man bruge i den, og hvor meget vil man gøre ved den, ikke? Ja, jeg tror tydeligt, man kan se, at... du er it girl for Maybelline. Ja. Al min makeup og alle mine røde læbestifter, som er mine favoritter, og sådan... Det egentlig så blev vi enige om, at alt min lort, det skulle være herinde i skabet. Mm. Jeg bruger det jo hver dag, og jeg synes, det er rart at sidde her, der er godt lys, og tage et spejl ned og kan sidde her og gøre mig klar, så det fik så lov til at komme op her. Yeah. Ja. Men jo, der er i hvert fald rigeligt. Men ja, så kan jeg vise jer det ømme køkken, vi skal have renoveret. Altså, hvad skete der, da man lagde det her gulv? Jamen, det var det første, jeg lagde mærke til, da vi kom ind. Det er dit køkkengulv. Er ikke rigtigt? Jo. Det er jo det første, du ser, når du kommer ind, så tænker man, nej, hvad fanden er det? Jamen, hvad er det egentlig? Fordi, altså, jeg kan godt lide det jo. Det kan du? Ja. Altså, det er skønt nok, det er mærkeligt. Jamen, det der sker, det er, at under det her, der ligger der sådan noget andet grimt gulv. Mm. Så det er bare noget, man har lagt på, fordi man nok har tænkt, det er meget pænt. Ja. Men i weekenden faktisk, der skal vi have alt det her af, og så ligger vi sådan et gråt. Lidt af det her, bare sådan en grå farve. Ja. Og så, det har åbenbart har fundet ud af IKEA-mål vores køkken, hvilket jo er meget smart, fordi så kan man bare tage alle lågerne af og sætte sådan nogle hvide låger på. Mm. Og fake et nyt køkken. Ja. Ja. Så det er jo smart, og så skal vi lige, at vi flytter ind, der vores køleskab på et stykke. Nå. Så, jeg tror ikke, I finder et flottere hjørne end dette. Men er det der så jeres køleskab? Det er vores køleskab. Men altså, vi laver seriøst, det er jo frygteligt. Vi laver aldrig mad, og vi laver måske mad en gang i måneden. Ja, shit. Det er ikke så godt. Hvad er det så? Takeaway eller? Det er takeaway, eller hvis man lige er på farten, eller man er ude. Mm. Men ja, primært takeaway, det er en dyr post. Ja. Så nu har vi besluttet i weekenden, der fikser vi det her køkken og køber et køleskab. Ja. Og så skal vi altså tage os sammen til at lave mad sammen. Fordi Det er hyggeligt. Det er mega hyggeligt. Og det er bare sådan, lige nu der er man lidt sådan, hvad foregår der her? Er det jeres chili-træ, det her? Jamen, jeg kom faktisk hjem her i weekenden, og så siger jeg, hvad er det? Så siger han, den havde han fået af sine kammerater. Okay, det var da noget af en gave. Så det må han passe. Jeg er typen, der dræber planter. Altså, jeg kan simpelthen ikke finde ud af at passe planter. Så bare det ikke er mig, der får ansvaret, så er det fint. Ja. Ja, så det er chili-træet i ørne. Yes. Og ellers så, jeg skal lige se noget sjovt piano heroppe. Det tror jeg måske ikke. Det har han tænkt smart, ser du. Han er rigtig sidst. Er det ikke lige skønt? Prøv at overveje, hvor nice det her der. Nej, det er farligt. Det er fordi, når vi har været i Sverige, der er slik billigere, ikke? Jo. Vi køber så meget, og han er sådan, jeg behøver jo ikke at spise det hele. Det er jo umuligt at have sådan noget stående, uden man spiser det. Yeah. Så heroppe, der gemmer der sig ting og sager, så man sætter så langt tilbage, at jeg knap nok kan nå det. Yeah. Ja, det kan være, at det ender med at blive mit yndlingsrum, selvom det lige nu er... Ja, det kan være. Ikke er så fedt. Nej. Og så er projekt gang, ikke? Jo. Der virker lyset heller ikke, selvom der er sportsigt. Ja. Sådan er det at bo i en lille charmerende lejlighed. Jamen, det er jo charmerende. Ja. Det har da også nogle positive sider, det her med sådan den dejlige lys. Det var lidt ønske, jeg havde en altan. Det er så heldigt. I den her meget dag. Også fordi vi har en gård dernede, men den er bare ikke rigtig lige sådan gjort klar sådan noget. Men jeg tror, at det hele bliver mega godt. Så må man lave en par to, når vi er på plads. Så det var egentlig alt for det her afsnit, hvor vi var hjemme hos Charlotte og Caroline. Hvis I gerne kunne tænke at tjekke hende ud, så vil der selvfølgelig være links til alle hendes medier nede i beskrivelsesboksen. Og så kan I huske at gå ned i kommentarfeltet og skrive, hvem I gerne vil have, at jeg skal komme ud og besøge næste gang. Så vi ses. Ja, det gør vi. Hej.